Hvornår åbner vi op for de unges muligheder? Det er et spørgsmål, jeg tit har stillet mig selv. Især her i kommunen, vi har rigtig mange unge, der vil noget, der kan noget. Vi har mange kreative lag. Der er bare det problem, at det er rigtig mange forskellige fællesskaber rundt omkring. Der er ikke, de unge har ikke et fælles sted at samles. Jeg står hernede foran det gamle Børnely børnehave. Jeg har selv gået i børnehave herinde, da jeg var lille. Og det er en bygning, jeg rigtig gerne så, at man rent faktisk udnyttede fornuftigt. Nu kan vi se, at den er spærret af og sat op med brædder og det hele. Og det er jo fordi, at de unge de går ind og smadrer ting. Og hvorfor gør de unge det? Fordi de mangler nogle steder at være. De mangler nogle steder at hænge ud. De mangler nogle steder, hvor de rent faktisk ved, at de kan søge hen, så når skaterne de, står nede på skaterampen, og det begynder at regne, så ved de, at de kunne komme op til et eller andet fælleshus. At musikerne ved, at hvis de en dag har brug for noget scenografi, der skal males til et eller andet show, de skal lave, så kan de gå herop og snakke med nogle kreative folk. Vi har behov for et ungdomskulturhus. Vi har behov for et sted, der kan samle alle de unge. Ikke nok med det, så har vi allerede i Svendborg Kommune det, der hedder Svendborg Ungepanel, hvor jeg selv sidder som forperson. Ikke, at vi skal snakke om det. Men der mangler fokus fra de unge side på, at der er det her ungepanel, hvor de kan få hjælp til at komme i kontakt med politikerne. Hvis de blev et rådgivende organ i et ungdomskulturhus, så ville de unge vide, hvor de kunne gå hen med deres problemer. De unge ville vide, hvor de kunne samles. De ville vide, hvor de rent faktisk ville kunne få noget hjælp og noget støtte, hvis man også for eksempel placerede nogle psykologer her. Så en af mine største ønsker for Svendborg, det er, at vi tør investere i de unge. Fordi ja, det er ikke billigt at sætte sådan en bygning her i stand, og det kan godt være, at vi taler en 5-6 millioner, men det er en investering i fremtiden. Det er en investering i vores unge. Så lad os være parat til at satse på ungdommen og på den fremtidige generation. Yes.